Den gamle idiot betaler. Han tror også, jeg er millionær. De tror alle sammen, jeg er millionær. Mr. Rockefeller, bare lad ham betale det hele. Ved du hvad, de våber? Vi foreslår at afskaffe en helligdag. Og det bliver givetvis stor bededag. Forstår du det, Ellen, hva'? Forstår du det? Jeg gør dig nogen del lyne, Mikke. I forvejen bliver flået. Se, hvad I går i. Læs og pjalter. Og alting stiger. Benzin, mad, øl. For hvordan til mig, der skal flås? Svil, korruption. Ikke en skid kan I finde ud af. Så er den der. Sæde, øl, benzin, idioter, bløddyr, skrankepave, benknæver. Men det er nok. Jeg er færdig. Flytter man nogensinde, siger stop. Melder sig ud. Hul i det. Færdig med 40. Værsgo. Så kan I se om det.